er sammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Jeg føler, at vi starter hver en video her, men det er så fordi, jeg ikke gider at se på den ulækre sne længere. Nu er det altså den 5. januar, og når I ser den her, så er det den 6. januar formentlig. Hvad dag I sagde det, gå ned og i kommentaren. Men hvis du ikke allerede følger mig, så synes jeg helt klart, at du skal gøre det. Like den her video, så klokken til, så får en notifikation, hver gang, jeg lægger en ny video op. I dag, der skal vi simpelthen lave en, en, en tor af, vi slår rekorder, og i dag, der skal vi simpelthen slå rekorden på Patagøen. Og tusind tak. Og tusind tak til Sara Petersen. Pe Petersen, jeg ved ikke, hvordan man udtaler dit navn, fordi at du gav forslaget til, hvor vi skulle prøve at slå rekorden dag. Jeg synes, det var et mega godt løb, og jeg håber, at hende der hed, vi ikke har været der og lavet hendes speedbook. Der var mega mange af jer, der skrev i kommentaren, at hende der hed, vi hun altså har lavet deres speedbook. Og jeg synes, det er mega nederne, at man snider på den måde. Sådan. Bliv god på egen hånd, agtig. det er ikke fordi jeg er sådan mega god, jeg har måske heller ikke slået hende alligevel, men jeg synes bare det nederen, at man skal snyde på den måde ved at tage et speedbug. Og jeg har også hørt noget med, at Stable straffer ret hårdt, hvis de finder ud af, at du laver det her speedbug, så tænker jeg nu om, inden I laver ting, man ikke må på Stable. Også det her med, at man tager hen til eksempel der Aslan. Altså venner, lade være med at gøre ting, I ikke må. Aslan åbner, når det åbner, og så er det altså bare meget fede, Så er det altså bare meget federe og sådan explore noget, man ikke har set allerede, så vender jeg nu om. Nå, men vi skal simpelthen smutte til Patrik fordi vi skal jo slå rekorden ved ham her Joss. Og det er altså det andet løb, ikke det løb i hende pigen Lis, Liz, Liz, hvad hedder hun? Det ved jeg ikke. Men altså ham her Joss, eller hvad han hedder. Jeg tror faktisk ikke, han hedder Joss. Men vi har fejret i dag, og jeg håber, at vi ligesom kan slå den her rekord. Man kan jo have lov at håbe. Og måske er der nogle af jer, der tænker, Anna, hvorfor kommer der allerede et afsnit mere? Det er sådan to dage siden, du lagde et andet afsnit op. Og venner, det er simpelthen fordi, det var det her eller en let's play, så jeg håber, I er glade. Jeg ved at rigtig mange af jer ikke er så fan af min let's play, men vi er også bare nødt til at, at klare det. For nu har jeg jo filmet det hele, og jeg synes faktisk selv, at nogle af er mega grineren. Nå, men tilbage til det her. Pædagogens Vilmark. Okay, så den bedste nogensinde, det er simpelthen Sienna, og og hende er vi, hun har så altså også været her. Og jeg tror igen, det er speedbug, fordi min tid er så 1 minut og 18 sekunder. <clears throat> Men lad os se for i dag. Okay, vi skal altså bare slå en tid på 1 minut. Og det er jo også crazy, at der er nogen, der har gjort det så hurtigt. Og så i går var det altså på... Wow, folk er jo hurtige, Og den her uge, okay, okay. Og denne måned. Okay, det bliver mega svært det her. Jeg tænker, at vi starter med at tage den helt normalt først. Altså, hvor jeg ikke kender nogen smutvej ud af dem, jeg kender i forvejen. Og så hvis vi ikke slår... Ej, så jeg fejler allerede i starten, hvor det fedt. Og hvis vi ikke slår nogen, så øh... Ja, så ser jeg simpelthen en video med, hvordan jeg kan slå dem. Fordi jeg vil jo gerne slå de her mennesker. Jeg vil jo gerne være nummer et på den her liste. Det kunne altså være mega fedt, hvis jeg var nummer et. Jeg tvivler nu. Ej. Jeg kan ikke engang finde ud af det her liv normalt. Altså... Jamen, jeg, altså... jeg, altså, jeg, er virkelig, virkelig dårlig til det her liv. Det må jeg give mig selv. Det er også jeg at man kan ind i det der træ og oh. Det er altså ret slemt, jeg ikke engang kan finde ud af at komme igennem det her løb sådan uden, øhm, når jeg bare rider det normalt, så... Ej, nu holder det op. Okay, nu kommer jeg altså over at springe, og springer, jeg gider ikke andet. Ah, men hvorfor kan man heller ikke springe over det? Ajj, spring! Ah, men altså, jeg bliver så ej af det her. Hvorfor laver jeg det her om til en serie? Jeg bliver så sur. Også fordi vi ved godt alle sammen, at jeg er aldrig nogensinde kommer til at ligge på den bedste. Jeg har simpelthen ikke tålmodigheden eller evnen til det, så det er jo herligt. Nu kommer jeg over det spring, eller skræder jeg. <tryk> ja, jeg kan forbi det første, så er det bare forbi de andre. Kom nu! Ja, jeg gjorde det, jeg gjorde det, alle sammen så i det, jeg gjorde det. Ej, hvor er jeg glad nu. Man bliver sådan helt glad, når man klarer noget, man bare ikke kan finde ud af. Okay, og vi er jo faktisk allerede næsten færdige med at løbe, og vi klarer os faktisk sådan rimelig godt, vil jeg godt de sige. Måske har de ikke brugt speedbox til den her, jeg skal lige koncentrere mig så, altså. L ej, nej, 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 det gjorde jeg bare ikke. Og så, så min, min, hånd, den af. Den, glider, den glider. oh my god, Anna. Kom nu forbi dem her, kom nu. Og så den anden, og så den anden. Og så kom nu den sidste. Ja, hvor vi gode. Sådan, fire master. Giv dig selv en high five. Ja, jeg er kikset. Og den her gang, så bliver min, min fingre på tastatur, så jeg ikke fejler så meget. Det var så lidt nederen. Okay, jeg prøver sådan lidt at holde øje med, om der er nogle genveje nogle steder. Fordi jeg tror faktisk godt, man kan springe over her i stedet for. Det ville da være ret smart, hvis man kunne det. Og sådan lige her i starten, når jeg springer ned den her bakke, så rydder sådan lidt ud, og så hop sådan ned, se hvor meget hurtigere jeg kommer frem med det er jo mega smart, så er det bare med at komme forbi de her lækre basser, og det kunne jeg, altså jeg har begyndt, jeg tror man skal ikke ride ud, man skal ride ind på midten, jeg føler bare at der er mere plads, hvis man rider ud, så, okay skal vi prøve nu her, okay så, så springer vi over her, oh, nej, og så faldet vi med, jeg tror faktisk det er en genvej, jeg føler det er en genvej, har jeg lige opdaget min egen genvej, jeg er jo syg, wow, jeg er god. Det er så altså også lidt forfærdeligt, jeg har brugt allerede sådan en, en 10 minutter på bare at prøve det her løb, og jeg har ikke engang set smutvejen endnu, bare for at se, om jeg kan finde ud af at slå dem uden videos. Det er jo så dejligt. Altså, den mindste fejl, og så er man nødt til at starte forfra. Hvor er det irriterende? Okay, skal vi lige prøve at smutvej igen? Fordi jeg synes faktisk, det var en smart smutvej, jeg har fundet mig. Bum. Øj, hvor jeg var mega klog, var. Oh. Okay, jeg har lavet nogle små fejl her. Ikke sådan store, så hvis vi var mega tæt på, så ved jeg godt hvorfor. Så har vi lavet nogle vildt trælse fejl, som jeg bare ikke kan gøre godt med. Men wow, det kører jo for os. Vi skal bare... Nej, og det gjorde hun bare ikke. Prøv lige at se. Vi er jo ikke så langt væk fra målestregen, og vi klarede os sådan rimelig godt. Så den her gang, så tager jeg så løbet uden at lave de der små fejl, lad før. Jeg kom nemlig ikke ordentligt ned ad bakken, og så red jeg sådan ind i det der spring, der er herovre. Så nu, har vi den. Kom nu, fejre mig, jeg, jeg tror på dig. Jeg tror på dig. Jeg tror på dig. Ja! Okay, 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 okay. Vi fortsætter, vi fortsætter, vi fortsætter. Det går fantastisk, fordi jeg tror faktisk ikke, de her girls, de har brugt det der speedbuild. Speedbug den her gang, og det er så dejligt. For så har jeg faktisk en chance. Det er altså bare rart, når man faktisk kan, kan vinde det, man... Ej, og så... Det, er man har taget til ud, så... jeg bliver syv år, jeg, var. jeg klarer mig så godt, og så fejler jeg bare. Men I må så gerne lige gå ned i kommentaren og skrive, hvad for en løb jeg skal tage næste gang. Fordi jeg ved ikke, hvad for en løb jeg skal tage næste gang. Nu har jeg taget et kanal medlems, og så har jeg taget en af jer derude. Og så kan det være, at jeg starter en af jer derude igen næste gang. Fordi jeg ved ikke, hvilken løb jeg selv skal tage. Hvad for en løb kunne være sjov at se, det må I skrive i kommentaren. Jeg tænker, sådan et løb som tandsløb, det er jo ikke så fedt at se, tænker jeg. Men hvad ved jeg? Skriv i kommentaren. Okay, okay, det kører faktisk for mig nu. Altså, jeg har hoppet igennem det hele, og jeg har ikke lavet en eneste fejl nu. Heller ikke engang en lille fejl, så jeg håber, at jeg kan fortsætte uden at fejle. Det kunne være så fedt. Kom nu, kom nu, Fire Jeg tror på dig. Det er så nøje det her. Jeg siger, at jeg, at jeg kan slet ikke have, hvor nøje han er, nøj, for jeg vil bare gerne klare det. Godt, og kan vi ride forsigtigt igennem her. Sådan der, oh my god. Og vi klarede det bedre end sidst. Og så skal vi over her. Oh my god, hvor oh godt det oh godt, hvor oh godt det oh godt, hvor oh godt det oh godt. Okay, måske kan vi godt slå dem. Måske kan vi godt slå dem, måske. Okay, okay, tillegget var sådan en rekord. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god. Okay, vi starter med at kigge på i dag. Jeg er den bedste for i dag, men man skal kun 20 minisekunder. I denne uge, oh my god, vi er så tæt på at være nummer 1. Og denne måned, okay, der er vi altså også... Okay, der er vi ikke så tæt på. Og så den bedste nogensinde. Okay, der ligger jeg under. Ej, vi skal i hvert fald lægge top 20 i den her, så nu går jeg altså ind og ser en video, og ser om jeg kan prøve at slå den bedste. Jeg, bare, jeg, altså, jeg vil blive glad, hvis jeg bare lå i top 20. Jeg føler, at det er lidt målet for hver video. Okay, så nu har jeg set nogle forskellige shortcuts, altså sådan smutvej men det var meget det samme, som jeg allerede gjorde. Det var meget det samme, som jeg allerede havde gjort. Der er måske en eller to ting, jeg lige kunne gøre som forskel. Og jeg tænker, at den her gang, så prøver jeg uden mit eget shortcut. Jeg ved ikke engang, om det er en omvej eller hvad det er. For, oh my god, jeg skal virkelig gøre det perfekt nu, fordi jeg er nødt til at slå i hvert fald den der. Jeg vil bare ligge top 20. Jeg vil bare gerne sætte min, mit, min jeg vil gerne sætte min markør. Er det, man det? Skal man sige det? Sådan, så folk ved, at en brave Not, hun lå så nummer 20 i det her løb, og det er så altså ret cool. Og så lad være med de speedbox, venner. Jeg kan ikke have det. Jeg tror også, at hende der at hun brugte speedbox til den her, og siden hun har været så meget hurtigere i en her leje, var det det, hun hed. Øhm, men det kan også være, at hun bare er sygt god til det her løb. Jeg ved selvfølgelig ikke. Altså, jeg synes bare, at det lyder ret crazy, de sekunder, hun var på. Nå, men nu, præcis, så har hun over sådan her i så, Det kan jeg jo ikke, vel? Altså, det, det, kan jeg jo ikke. Men ellers så må jeg slå til noget Star Civil en gang, sådan øhm, reset resetter alt det her high og sådan noget, for så må jeg da have en chance mod Hedvi, for så håber jeg også, at jeg fik så speedbuggen, så hun ikke kan slå mig op på snyd. Okay, nu prøver vi igen. Altså, det kan også være... Nej, men jeg, jeg, jeg kan finde ud af det. Okay, nu er vi endelig kommet herover igen. Jeg har ikke været herover i vildt lang tid. Så jeg lader være med at lave det der shortcut, eller hvad det er. Det er da ikke engang et en shortcut. Men så herover der er der simpelthen endnu et shortcut. I stedet for at hoppe over, hvad jeg gør, så rider man bare ind her. Jeg ved ikke, hvor meget hurtigere det er, men vi gør det, som hende pige i videoen siger. Og så lad nu være med at fail nu, Maja Fejmer. Så vi har den, vi har den, ja. Og så op, og så skal vi rundt, og så videre, fordi jeg vil ikke sætte farten ned sådan der. Og hende der, hun kan så godt, hun har det med at... ikke at vil lade man en over. Oh my god, prøv at se, nu har helt hvidet været inde nu. Sådan nu. Oh my god, men vi har alligevel været tæt. Vi slår ikke hende der læger, men vi slår vores egen rekord igen. Men vi slår simpelthen ikke hende der læger der. Eller leger, eller hvad hun hedder. Og vi ligger stadigvæk ikke i... Okay, jeg prøver en gang til, og så må jeg altså håbe, at jeg gør det her. For jeg ligger så... Altså, vi snakker om ingenting væk fra hende. Kom nu, Ana, du har den. Det hop, det er simpelthen nødt til at være godt. Det der hop, det var vildt godt. Det er altså virkelig, det er de der minisekunder, men så føler jeg her. Så jeg, hvis ikke jeg får et godt hop, så starter jeg for jeg har ikke en jordisk chance, hvis ikke jeg får et godt hop. Altså jeg tror, hoppet, det er det, der kan, det det, der kan gøre det afgørende. Jeg føler egentlig, det her løb, det er sådan fint nok, men starten, det er det sværeste. Altså det her med, at man skal komme sådan forbi det her, og så igennem hegnet uden at fail, altså det er så svært. Og så de der tre hop, der er længere ned, men man men når man først kan forbi det, så føler jeg ikke rigtig, at man fejler så meget. Så det er altid noget, det sådan er starten, der er den svære, så man bare kan sådan starte starten forfra. Og det hop, det var ikke langt nok. Kom nu, Ana, kom nu. Okay, det kører for mig nu. Jeg tror faktisk godt, at det kunne fungere den her gang. Kom nu, det går så godt. Oh my god, ja. Yeah. Kom nu, vi kan godt slå den rekord. Bare kom på plads 20, så vil jeg blive så glad. Okay, jeg tror lige, jeg satte mig sådan lidt fast i den der sten, der vil gøre så nederen. Nej! Altså, jeg bliver snart syg i hovedet, så jeg kan snart klamrer forbi det her. Altså, jeg bliver ved med, ja, jeg bliver ved med at fail ved det her, og så kommer jeg endelig videre, og så fejler jeg ved det her over. Det er så, i så fejler jeg ved, at jeg ikke rider ind i det der checkpoint der, og så rydder jeg ind. Se, altså, nu er det her, jeg fejler. Jeg bliver syg i hovedet. Altså, jeg siger, at jeg har været i gang i sådan en halv time, og jeg kan bare ikke blive bedre til det her løb. Jeg bliver ved med at fail et eller andet sted, eller så er min tid bare ikke god nok, og men jeg kan slet ikke, altså, åh, det går så dårligt. Ja, og jeg er jo kun kommet mål sådan to gange, så altså, jeg filmer alle gange, jeg er kommet mål, ellers så har jeg jo fejlet. Men nu, nu kan jeg mærke det, det er runden, det her. Okay, nu skal jeg bare være forsigtig, jeg ikke fejler, Oh my god, jeg følte, det der var lidt af en fail, men altså vi fortsætter. I håber med det der, det bare var så lidt, at det ikke... Jeg hader det her at spille så meget, at jeg bare lige skal kaste det ud i havet. Okay, det går mega godt nu, jeg kom mega sådan smooth igennem det der lige før. Så kom nu, og så fejler du heller ikke her. Okay, lidt det er ikke så godt, det kunne have været bedre, men vi fortsætter i håb om, at vi kan klare os. Okay, og så lidt noget tempo her, og så rundt, og så ja, sådan der, venner. Nu skal jeg bare slå den skide rekord, som jeg skal bare slå den. Altså, jeg behøver ikke slå at være den bedste. Jeg skal bare komme i top 20, kom nu. Og det gør jeg, jeg, jeg klarer mig, jeg klarer mig vildt dårligt. Jamen, venner, jeg, jeg giver op. Jeg, jeg, jeg gider ikke mere. Jeg kan ikke finde ud af det her. Prøv lige, jeg er jo ikke engang, jeg, jeg er ikke engang tæt, øh, jo, jeg er tæt på, men det er så irriterende, at jeg ikke kan komme derop. Prøv lige at se, det er jo så, åh, øh, lad være med at bruge speedbug, jeg bliver syg i hovedet af det, venner, jeg gider ikke mere. Tak, fordi I gør så med, skriv, hvilken løb, jeg skal tage næste gang, og så lad være med speedbug, for jeg kan ikke have det. Jeg bliver syg i hovedet, jeg har jo ikke en jordisk chance, altså, jeg, jeg synes faktisk selv, at jeg fik en god rekord. Dem, der har været lige over mig, de må jo næsten have klaret det uden snyd, tænker jeg. Eller også er de bare virkelig dårlige til eller hvad ved jeg. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, for at du gør så med i den her video. Husk, like, subscribe, og så klokken til, så få en notion, hver gang jeg lægger en ny video. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej!